i Køge i nærheden af København. Knudsen Køling arbejder med udvikling, produktion, installation og servicering af køleudstyr til detailhandlen. Med over 40 års erfaring på området har denne virksomhed specialiseret sig i skræddersyede produkter. Den stigende efterspørgsel efter køler- og fryseanlæg er en voksende trussel mod bekæmpelse af klimaændringer. Ifølge de nuværende eksempler på bedste praksis, bør vi installere centraliserede kølesystemer for at nedbringe energiforbruget. Men i disse systemer bruges der oftest syntetiske kølevæsker, såsom hydrofluorkarboner, normalt kaldet HFC'er, der er en kraftig drivhusgas. Danmark har altid været på forkant i bestræbelserne på at bruge klimavenlige kølevæsker. Det var det første land, som indførte et generelt forbud mod HFC'er i nye anlæg fra januar 2007. Denne stramme politik førte hurtigt til et teknologisk skift. Den teknologi, som Knudsen Køling udviklede, er et såkaldt transkritisk CO2-kølesystem. CO2 eller kulsvilte som kølemiddel var den bedste mulighed, fordi CO2's potentielle bidrag til den globale opvarmning er 2.500 gange lavere end de traditionelle HFC'ers. Vi satte alle vores kræfter inden for forskning og udvikling i gang og valgte det naturlige kølemiddel CO2, som ikke kan brænde og ikke er giftigt. På grund af det høje tryk, som CO2 udvikler, var der en masse tekniske opgaver, som vi skulle løse. Der skulle findes en kompressor for 90 bars tryk, og mange traditionelle kølekomponenter skulle erstattes med nye. Heldigvis var vi ikke alene om opgaven. Teknologisk Institut har været en stor hjælp i at bringe partnerne sammen. Prototypen blev installeret i et Rema 1000 supermarked i marts 2007, og det viste sig, at mange af systemets teoretiske fordele også var holdbare i praksis. Systemet er lige så pålideligt og velfungerende som konventionelle HFC-systemer, men bare endnu sikrere. Serviceudgifterne er potentielt 15% lavere, fordi systemet bruger dette prisbillige kølemiddel. Men endnu vigtigere er det, at følgerne af den globale opvarmning reduceres med 50%. Den tilbageværende påvirkning stammer fra genereringen af den elektricitet, der driver systemet. Teknologisk Institut blev hyret til det her projekt af Knudsen Køling som subcontractor. Vi har 10-15 års erfaring med CO2 som kølemiddel, og i det her projekt gjorde vi brug af den viden i design af prototyper, test af prototyper, test af det endelige anlæg, og så en hel del videnformidling omkring EU-projektet. CO2 som kølemiddel i supermarkedskøleanlæg har en lang række fordele. Den alt overskyggende er, at kølemiddlet er uden drivhuseffekt. Herudover kan man opnå en energibesparelse, og de her ting lagt sammen gør, at man kan næsten halvere sin CO2-udledning, primært på grund af emissionerne fra kølemidlet, som er væsentligt reduceret i forhold til almindelige kølemidler. I Danmark er systemet omkostningsneutralt på grund af beskatningen af konventionelle forurenende systemer. I andre lande vil startomkostningerne sandsynligvis ligge 10-20% højere end for et konventionelt system. Men priserne på de dyreste specialkomponenter falder i takt med, at teknologien modnes. CO2-teknologi er hurtigt ved at blive normen i danske supermarkeder. Denne virksomhed beviser, at der findes fortræffelige alternativer til HFC'er. Den transkritiske CO2-teknologi vil være et stort bidrag til de internationale konventioner, der regulerer brugen af ozonnedbrydende stoffer. Hos Knudsen Køling har vi altid specialiseret os i at levere skræddersyede løsninger til detailhandler og til supermarkeder. Vi er stolte af at kunne præsentere de rigtige miljøvenlige løsninger. Miljøhensyn er noget, vores kunder sætter stor pris på. Allerede på nuværende tidspunkt er 80% af vores kølemøbler kølet med CO2. Lovgivningen i landene omkring Danmark drejer i samme retning som lovgivningen i Danmark. Og vi er meget stolte af, at netop vores teknologi kan være med til at generere et bedre miljø. Der findes virksomheder i Europa, som er på konstant udkig efter bedre, mere miljøvenlige løsninger til de produkter, vi bruger i hverdagen. De mener ikke, at et godt produkt samtidig kan være miljøskadeligt.
Knudsen Køling er en af disse virksomheder og bidrager på sin egen måde til en bedre, mere bæredygtig fremtid.